der er en enkelt ændring fra kampen, den sidste kamp mod Aberdeen. Nummer 9, Michael Manike, starter inde. Han var jo skadet til den sidste kamp i stedet for nummer 11 dengang. Michael Johansen. Der er et par overraskelser på Bayern Münchens hold. I hvert fald så var du forundret over, at nummer 8, Thomas Strunz, er med, Brian Laudrup. Ja, jeg må indrømme, jeg er meget overrasket over, at Thomas Strunz spiller fra start af, for han har været skadet med en ledbåndsskade i anklen, og har faktisk ikke spillet de sidste 3 måneder. Ja, det er Graham, der er nede og takler perfekt der. Ellers havde det været en situation, der godt kunne have givet mål til BNR 3. Men vi skal lige se, hvad det her bliver til. Lars Højer Nielsen sparker frisparket. Piknik, helt fri. Men får ikke kraft nok i sit hovedstød og annoncerer det også lidt for tydeligt. Men ellers farlig, Torben Piknik. Lad os se her igen. Manfred Bender. Marcinho. Og der brændte det for alvor på nede foran. Palle Petersen, utroligt Bayern München ikke i denne situation fik scoret. Ja, den burde have været der. 26 minutter af første halvleg. Og lad os lige se situationen her. Det er en stor chance, Brian. Ja, den bør Marcinho helt klart score på. Og det er egentlig en af de situationer, Bayern München normalt udnytter at score det egentlige mål, måske. Men der ser man Bayerns situation i øjeblikket uden selvtillid. Toen. Godt stukket til Effenberg. Og så hænger den derinde. Så let og enkelt kan det gøres. Og målscoreren er Marcinho. Spillet 33 minutter af første halvleg. En dyb aflevering fra Olaf Toen til Stefan Effenberg. Nemlig de to spilbestemmere. Og så ind til Marcinho. 1-0. Typisk, Brian. Ja, der ser vi det igen. Et hurtigt kontraangreb. En god dyb stikning for Olaf Thon, som han er jo en af de få spillere, der kan. Og ja, tvær aflevering, og så er der mål. Det er netop den situation, som vi har snakket om. Bayern får en enkelt chance, og så er den der. Og det er jo forhåbentlig, der skal til for, at spillet igen kommer til at køre. Jørgen Juhl. Og udmærket trykket af. Og så er bolden i nettet her, hvor Ivan Nielsen header ind til Michael Manike. 7 minutter efter, at Bayern München bragte sig foran 1-0, har træerne udlignet, og så er der naturligvis stor stemning. I Gentofte, Ivan Nielsen godt i luften. Og det er han her, ovenover et par Bayern-spillere, og Michael Manike lever op til den store respekt, han skaffede sig, da han for øjnene af Søren Lerby kom ind mod Vejle for et par uger siden. Og det er lige nøjagtigt det, træerne har brug for. 1-1. En hasarderet takling, vil jeg nok sige, af Kenneth Wiener. Og så må der falde en advarsel til Manfred Bender. Jeg tror, Naklaski vil tale et alvorsord med ham efter dette lidt voldsomme frispark mod Torben Piknik. Men altså, vi har toeren. Grahammer, der alt for voldsomt kurer ind i Piknik, og derfor kampens første advarsel. Kenneth Wiener. Offside på Michael Manike, men igen et flot 1903 angreb. Manike er ikke noget med hjem. Pierre Larsen, Jørgen Juhl, Piknik ved at komme igen, glimrende lave til Manike.
Men her efter 10 minutter spillet, 1903 direkte uheldige, et mønsterangreb, hvor Piknik med hælen spillede Michael Mannik er helt fri, men desværre for ham og 1903, vi ser det her, godt lavet det der. Forsøger at ramme det korte hjørne, men som vi så, roden af opstanderen og stadig kun 1-1. Og han får selv chancen, det gør Michael Johansen, spark nu, Michael, så må der være straffespark. Michael Johansen tog en skarp dribling, straffespark siger McCloskey, og det er korrekt. Vi ser situationen her, kører omkring. Er det Grahammer, der laver straffesparket? Ja, det er et spørgsmål, om der er straffe, synes jeg. Det er rigtigt, at han rammer ham først, men det er først, da han er forbi, at han smider sig. Men der er nu engang dømt. Lad os prøve at se det her. I hvert fald et godt træk af Michael Johansen. Og trækket, det kommer der. Det er Grahammer, der begår straffesparket. Et frækt træk bagud, og på den måde bliver han fældet af Grahammer. Straffespark til 1903, og det er den mest rutinerede Ivan Nielsen, der skal sparke. Hold blodigt, spiller Ivan Nielsen bolden ind bag Hillringhaus. Træerne foran 2-1. Her var der spillet 12 minutter af anden halvleg. Fuld fortjent. Kunne godt have været mere end et mål foran, men lad os være tilfreds med det, vi har fået her. Ivan Nielsen finder Hillringhaus til den ene side, og rutinens triumf uden nerver har Ivan Nielsen bragt sit hold foran 2-1. Så kan vi få et enkelt 1903 mål mere, ja, så er der virkelig lagt op til en åben kamp dernede, og det kan vi måske her 2-3, 1903 er helt alene, og det er Kenneth Wehner, der ryger igennem. Og selvom han kunne spille to holdkammerater fri på midten, så bevarer han selv roen og placerer bolden forbi Hillringhaus ind til 3-1. En nærmest sensationel start på anden halvleg, spillet 16 minutter, træerne foran 3-1 efter ypperlig fodboldspil. Her er Kenneth Wehner, der inde på midten, har et par holdkammerater med, men som udplacerer Hillringhaus. Flot lavet af Kenneth Wehner, der igen er på vej til at spille en virkelig stor kamp for B903. Et professionelt mandskab. Og min sanden, om ikke det lykkes igen. Spillet 19 minutter af anden halvleg. B903 foran 4-1. Et hjørnespark fra venstre. Dumper det i hovedet på Michael Manica, der støder bolden ind. Og en meget betænkelig Søren Lerby kan her konstatere, at holdet er bagud. 1-4 går ind midt i målet. Og det er jo lige før, den slags ting slet ikke måske. Men igen et bevis på Michael Manikas store force i luften, og samtidig Bayern Münchens modsatte talent der. Ja, der er slet ikke nogen, der dækker ham inde på midten, og han kan faktisk hætte den i ro og mag, bolden i nettet. Olaf Thon. Og det er jo netop noget af det, han kan. Han har en fremragende sparketeknik. Det er fremragende, som han kan spare på mål. Der har han scoret mange gange i Bundesligaen. Kunne bare gøre det en gang til. Og man må have tålmodighed med Søren. Der er ikke andet for. Så vil vi nøjes med at konstatere, at han har fået kamp til sit hår her, hvor Stefan Effenberg klart laver frispark og får en advarsel. Kurer ind i Pierre Larsen. Så må vi se her, hvad der sker. Ikke offside på Jørgen Juhl, kommer bagfra, og så kan den være der igen. Og det er Brian Kavs, der så let som ingenting triller bolden ind 12 minutter før 20. En sensationel føring til 1903 på 5-1. Jørgen Juhl tager bolden med, ser Hillringhaus gå ud, og værsgo, så er der serveret. Lionel Let,
spiller træerne sig forbi Bayern Münchens forsvar, der har statistens rolle i denne halvleg. Troede, der var offside, det var der ikke. I hvert fald hverken fløjtet eller vinket, og en stor føring til B903-5-1. Og der råbes på 6-1 hos publikum. Og det var som en Jørgen Hulbjerg, der var lige ved Martin Johansen igen. Og igen en stor chance til hjemmeholdet. Og igen en understregning af Bayern Münchens panikagtige forsvarsspil. Holdet noget nær i opløsning her mod slutningen. Og Flygler, og værsgo, siger han til Martin Johansen. Og større chance kan Martin Johansen ikke ønske sig. Det var som om han ikke rigtig vidste, om han skulle spille Michael Manike eller drible selv, og så gjorde han lige nøjagtigt en mellemting. Jørgen Juel Jensen, Jørgen Hulbjerg, Martin Johansen bliver det. Og man tror næppe sine egne øjne, men Martin Johansen med nummer 10 spiller til Jørgen Hulbjerg, der fulgte med op, og her et par minutter før tid er træerne oppe på tenniscifrene. 6-1. Må det ikke også, at det er en matchbold, vi ser her? Jeg tror ikke på, at Bayern München kan hente det på hjemmebane om 14 dage. Utrolig oplevelse for de mange tilskuere. Og en helt fantastisk fodboldopvisning af B903'erne, der gør det rigtige i så at sige hver situation, og her bringer sig foran 6-1. Når man siger, alt lykkes for B903, og intet lykkes for Bayern München. Og hvis man, når man ser det i øjnene, det er nok desværre ikke muligt at indhente den føring, som B903 har på München Stadion om 14 dage. Det ville være rart, hvis han kunne skrue tiden 14 dage tilbage. Men denne gang et overraskende hug, og Palle Petersen lader sig overraske. Det var Markus Münch, der scorede det mål. En amatørspiller. Og så får Bayern München alligevel lov at slutte målscoringen, tror jeg, her på Gentofte Stadion. Får lov at passere. Jeg tror, Palle Petersens udsyn er spærret. Gør han her en shotsejr til B903 efter noget med at drømmespil i anden halvleg. 6-2 over Bayern München. En gevaldig en, Brian. Ja, som sagt, jeg har aldrig oplevet noget lignende.